Med fra modsprængningen, nemlig Michael Åbo og Lucentino. Lucentino her. Tyskøs, efter Linton, Torat Weins. Aula, ja, det var Lindhaus. Og altså med 8,3 med fra modsprængningen. Det er lige meget nu. Ja, det fejler tid. Tiden rækker lige knap nok til føring, 37,55. Det giver en foreløbig anden plads til Michael og Lucentino. Så skal vi hilse på en af de senere års flittigste deltagere i de danske championater. Velkommen til Jennifer Bo Pedersen og Kaldanko B6. 8,4 point har de kvalificeret sig her til opspringning med.